Fed dag. Ej, studenter. Jamen, det kan også bare. Ja, den vej. Ja, okay, vi går ned. Det var fed dag på Vagtner i går. Ja, jeg synes faktisk, at de var søde drengene deroppe. Skide søde. Ja, nemlig. Glæder mig helt vildt. Ja, jeg tror, det bliver et rigtig godt samarbejde. Det må jeg sige. Så det gør det. Så går vi her og laver ulykker. Ja, som vi plejer. Gør vi altid. Skide spændende. Jubi. Og specielt heroppe, ikke? Ja, syng en sang. Hvad? Syng en sang. Gud, ikke skal jo have tiden til at gå med noget, ikke? Ja, okay. Nå, hvad skal jeg tage? Det ved jeg ikke, det er lørdag. Okay. Vi maler byen rød og himlen hvid af stjerneskær. Det skal du med mig være dygtig for det overskyet. Så hallo, prøv lige at kigge, ikke? Jo. Meget overskyet. Hun er helt færdig nu. Men nu skal du også være i mit sted. Jeg kunne faktisk godt nej. Jeg kunne faktisk godt se det for mig, du Og så vil jeg faktisk lige sige, at Dirch Passer, han sagde, at ovenover skyerne stråler mod sol. Og der er himlen altid blå. Det har den været. Ja, så kan vi ikke. Men, nej. Og det er ikke mørkt nok til stjerneskær. Ikke endnu, nej. Nej. Så. Godt, Ellie. Godt, Ellie. Det er så sjovt. Hvor får vi det fra? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Nej, det er faktisk ikke. Ja. Godt nytår, de skyder fyrværkeri af. Nå ja, det gør de før. Det er rigtigt, det er nede fra Comwell. Nå, ja, kom det vel. Ja, kom det vel, hva'? Sig mig engang, hvad helvede? Jeg ved det ikke. Nej, det tror jeg sgu heller ikke, du ved. Jeg tror, det var fordi, vi havde det hyggeligt på Vagtner i går. Det skal godt være. Let's go up here. Ja, okay. See something else. Ja, de gik den. Ja, eller den anden vej. Hey, kom nu her for helvede. Du sagde, de gik den anden vej. Hvor får vi det fra? Ja, det har du sagt en gang. Ej, vi ryster ud af ærmerne. Ja, okay. Lige et øjeblik. Sådan. Ja, det er godt, du. Det er faktisk dejligt. Ja, det er det. For så lige at prøve at være lidt alvorlig, så er det faktisk en lækker aften. Ja, okay. Det blæser. Det er gråvejr. Men det er skønt. Det er det i hvert fald. Det er ikke for varmt. Det er lige til sådan en herlig aftentur. Ja, det er det. Ja. Så. Og nu området her, det, jamen altså, Burupgård, det er faktisk et okay område at bo i. Ja, det må jeg sige. Ja, altså, første sal er kun understøttet af soldater i omgangen, men det gør det noget. Pjat, det har vi kun været et par år nu. Altså, vi når det vel nok på et eller andet tidspunkt. Så længe der, altså, hvis ikke det holder, så brug gaffetape. Ja, det er det, vi andre plejer at gøre. Ja, de bruger soldater. Ja. Må fandme være kedeligt, der står så længe. De må fandme blive trætte i armene. Ja, ikke? Jo. Så. Men det er dejligt vejr. Ja, det er det. Ja. Nej, så har vi jo været lige hernede bagved. I min baghave, der har vi jo Comwell. Ja, kom det vel. Ja, kom det vel. Ikke? Så. Og nej, de holder nogle fede fester en gang imellem. Gang og cykelsti, knald og kørsel forbudt. Topsejlet, storsejlet. Ja. Præcis. Storsejlet. Ja. Hvor skal vi sejle hen? Ja, vi tager en tur en eller anden dag. Ja. Ja. Jamen. Det var egentlig meget skarpt, hva'? Jamen, det er jo et topsejl, er det ikke? Jo. Ja, det er det, jeg siger. Ja. Jeg modsiger dig næsten aldrig. Jamen, du giver mig bare ikke ret. Nej. Det skal du heller ikke altid. Nej, det er det. Ja. Så nej, det har faktisk været et rigtig givetigt møde, vi havde i dag med VAP TV.
Jeg tror, det bliver et rigtig godt samarbejde, vi får. Det bliver sjovt. Det gør det i hvert fald, for hold kæft, mand, nogle jokes, de fyrede af undervejs. Ja. Kan du huske nogle af dem? Jeg kan godt finde ud af at tegne en firkant med 3 streger. Ja. Ved du også godt, at en blå kuglepen kan skrive rød? Ja, det kan den nemlig. Nå godt. Nej, en rød kan være sjovt nok også skrive blå. Ja, det kan den. Altså, og en grøn kan skrive gul. Det var faktisk sejt. Jamen, det er mega sejt. Ja, og hvordan får du makrel til at løbe hurtigt? Ja, ser du. Du giver den tun. Ja, de fyrer den da. Det er da sådan, de ikke kører her forbi, de der studenter. Ja, studenter mig et vist sted. Nej, Sorry. jeg synes, det er sejt. Så lykke med ugen i gang. Ja, nemlig. Hvis man tænker på de krav, der stilles til dem i dag. Det er faktisk voldsomt. Ja. Et eller andet sted. Ja. Så vi dribler nedad her. Ja. Så nej, hvad synes du om de krav, der egentlig bliver stillet til dem i dag, til skoler og sådan noget? Altså studentermæssigt, ikke? Jeg synes på nogle punkter, at det egentlig ikke okay. Fordi nej. Enhver bør have en chance. Men det er ikke alle, der får. Nej, det er det. Der bliver du altså virkelig sat i kasser. Jamen, du bliver diskrimineret. Ja, mere eller mindre. Ja. Og det at have diskriminering, både inden for det skolemæssige og også erhvervsmæssige og ja, idrætsudøvningsmæssigt også, det må man jo faktisk ikke. Nej. Så Det synes man ikke. nej. Netop. Det må man ikke. Det er det. Så jeg vil holde på, at det nok er noget, der bør tages op til debat et eller andet sted. Ja, jeg kan godt, jeg kan til sin vis godt forstå, at der selvfølgelig skal være nogle krav. Det skal Men man der. er også nødt til at tænke på den enkeltes behov. Ja, præcis. Og se, det er jo så her, man kan sige, der er jo nogen, som er super intelligente, men hvor de måske skal have længere tid. Eksempelvis dem med solsikkesnoren. Jamen, det er jo netop det, ikke? Som, ja. Solsikkesnoren, som jo rent faktisk rækker ud med et budskab om, at de skal have længere tid. Nogen skal have dybere forklaringer. Jamen, det er rigtigt. Og det handler jo simpelthen om at møde alle i øjenhøjde. Ja. Og møde dem, hvor de er. Og ja, altså, det er jo bare ikke altid, det sker. Nej. Ved det, at jamen, så er det, man står og kigger på dem, og så tænker man bare, ja, okay, du har sådan en der, det kan du ikke finde ud af, så ergo, du skal ikke være egnet til denne uddannelse. Og der var faktisk en for nogle år siden, som var et godt eksempel, fordi den her person havde nemlig solsikkesnoren. Og var jo sådan set dømt til ikke at kunne noget. Ja. Men som faktisk får studenterhue med et gennemsnit på, var det 10 eller 12? Ja, altså, det var helt sindssygt. Helt vildt. Ja. Og det er faktisk et bevis på, at alt kan lade sig gøre, hvis man mødes rigtigt. Jamen, det er det nemlig, ikke? Og hvis man favner på den rigtige måde. det er nemlig det. Og altså, jeg tænker altså, fordi man har en solsikkesnor, find lige ud af, hvilken slags diagnose det er, før man går ind og dømmer et andet menneske. Ja. Det kan rent faktisk være, at jamen, selvom at personen har en diagnose, personen kan jo være lynende intelligent. Ja. Altså, nu kan jeg bare se min egen nevø. Ikke? Han læser til astrofysiker, og han har rent faktisk en solsikkesnor. Og det vil jeg sgu godt prale af. Det skal man da også. Ja. Altså. Det er det. Jeg kender også nogen, der har fået studenterhue. Ja. Det... Jeg har en datter. Jamen, det er det. Og hun sidder som radiovært i dag. Jamen, det... Ja. Det handler om at møde mennesket på den rette plads. Ja, det har du ret i.
Så. Fordi vi er alle mennesker. Jamen, det er jo det. Ikke så. Og med det lille budskab, så vil HH-fruerne sige tak for i aften. Kan I alle sammen have det rart? Vi ses. Du skal jo op og fjerne skyerne, så. Yes. Ja, det er også rigtigt. Det gør jeg til i morgen, okay? Ja, godt. Godnat. Godnat.